Dags. Hej. Hvad hedder du? Jeg hedder Hanna. Hej Hanna. Jeg hedder Frank. Hej Frank. Jeg er din bankrådgiver. Hvordan kan det være, at du er kommet herind? Det er fordi, at jeg vil gerne starte en bankkonto. Okay. Er der nogle penge, som du vil starte med at lægge ind på kontoen? Min oldemor er lige død, og jeg har arvet 10.000 kroner. Okay. Og det var Hanna, ikke også? Jo. Hvad hedder du til efternavn? Hansen. Okay. Ja. Så har vi klaret det. Hvornår vil du komme næste gang, så vi kan snakke videre om kontoen? En måned. En måned? Det noterer jeg lige. Super. Så ses vi. Hej. Hej igen. Ja, nu skal vi lige snakke lidt om din bankkonto. Jeg kan se, der er blevet tilføjet 5.000. Har du et job eller noget lignende det? Jeg arbejder i min morfars kiosk. Okay, fedt nok. Okay, og der bliver simpelthen tilføjet 5.000 hver måned? Ja, hver måned. Okay. Nå, men fint nok. Hvad hedder det? Kan jeg ikke få dig til at komme om 3 måneder? Fordi... Hej. Mig og mig, så vi vil føre jer igennem baggrunden af, at vi har lavet den her film i bank. Og den matematiske baggrund. Der er 4 måder, du kan vise en funktion på. Den første er tabel, den anden er funktionsforskrift, og den tredje er graf, og den fjerde er rækkehistorie, som i vores tilfælde har været en video. Fordi når Hanna hun først kommer ind i banken til Frank, så kommer hun ind og siger, at hun gerne vil have oprettet den her bankkonto. Hun har nemlig fået 10.000, og hun har nemlig arvet de her 10.000. Så startgebyret, det er simpelthen 10.000, så det punkt, det sætter vi her. Hun kommer igennem næste måned, og bankmand Frank han undrer sig lidt over, hvordan der er kommet 5.000 mere ind. Men det er fordi, hun tjener nemlig 5.000 hver måned. Så det næste punkt, det er 5. Så går der så en måned til, så kommer til 20.000. Og nu har vi sådan set 3 punkter, og det er jo nok til at tegne en linje. Så det vil jeg gøre. Simpelthen. Ikke så lige, men det går nok. Funktionsforskriften skal forklares på den måde, at 5.000 x, det er stigningstallet, som er for hvert punkt, der stiger den 5.000, så fra 10.000 til 15.000, og fra 15.000 til 20.000. Og 10.000, det betyder, at den starter i 10.000, altså den skærer y-aksen, som er den her, i 10.000. Action. Ja. Fuck. Ja, og så vil jeg lige tage den sidste her, og det er jo så tabellen. Og tabellen den er bygget sådan op, at den viser x- og y-aksen. Og den viser punkterne, som er herovre på grafen. Og man kan se her, det første punkt det er jo så 0,10.000. Kan jeg lige vise herovre. Det er så det her. Og den her tabel, den viser også meget tydeligt, hvad stigningstallet er. Og det kan man jo så kigge herover, og det er jo så 5.000, der er stiger med 5.000 her hver gang. Og så det næste punkt, det er jo så 1,15.000. Og det er jo simpelthen, det er bare, grunden til, at man har sådan en tabel, det er bare for at gøre det lidt lettere. Det er sjovt. Det er mega sjovt. Nej, det gør den ikke. Nå.